Det er en glæde for mig at kunne give sådan bare et lille indtryk af, hvad der foregår på efterskolen Alterna her i Mariager. Og det her lille indtryk, det skal der bare gives lige nu, fordi at vi føler bare, at vi har behov for, at vores menighedsmæssige bagland er med at bede for os, og også på den måde giver os al den opbakning, der skal til, og som er en nødvendighed for os, for at vi lykkes her på skolen i Mariager. Som sagt, vores elever er for alvor nu i gang med deres arbejdsperiode. De skal tjene penge til den rejse, som de skal på lige om lidt. Det har været et par måneder her, som har været ganske forrygende, hvor vi oplever, at de unge igen kommer i nærkontakt med deres tro. De kommer til at opleve, hvem Jesus han for alvor er. Vi ser, at unge bliver mødt af Gud, bliver døbt med Guds Helligånd, for første gang oplever, at det profetiske virker i deres liv, og sågar beder for hinanden, så også Gud han får lov til at gribe ind på en dejlig jordnær, men mirakuløs måde. Det er det, som giver energi til at være her, hvor vi er for øjeblikket. Som sagt, så er vi godt i gang, og vi oplever, at forberedelserne til rejsen til det at for alvor skulle stifte bekendtskab med missionen, og det at være noget for mennesker, som for alvor er et behov, det er noget af det, som vi oplever meget, meget stærkt lige nu. Jeg kunne godt tænke mig, at I ganske kort skulle få et lille indtryk af, hvad det er, vi oplever blandt eleverne for øjeblikket, og den forberedelse, som lige nu er i gang her på Alterna. Hej, jeg hedder Natalie, og jeg går på Asien Australien-holdet. Det, jeg glæder mig allermest til ved rejsen, det er, når vi skal til Asien, og specielt når vi skal til Kambodja. Jeg glæder mig rigtig meget til at skulle komme ned på børnehjemmet og være med til også at gøre en forskel for nogle børn, som ikke har meget andet, end at vi kommer og kan gøre det bedre for dem. Ja. Hej, jeg hedder Louise, og jeg er på Asien Australien-holdet, og lige i øjeblikket der sidder jeg og skriver rapport, fordi vi er lige midt i vores rapportskrivning. Jeg skriver om Kambodja, hvilket faktisk er ret spændende. Det havde jeg ikke lige regnet med, men det er det. Jeg skriver historie og kultur, og jeg har lært en hel masse. Og jeg glæder mig bare endnu mere til at komme ud og rejse nu. Hej, jeg hedder Søren. Jeg går her på Alterna Efterskole, og jeg er på Asien Australien-holdet. Jeg har lige fået arbejde, som er til min arbejdsperiode. Og i min arbejdsperiode så skal jeg så arbejde i Fætter BR, hvor jeg skal sætte ting op på hylderne og betjene kunderne. Jeg skal også pakke gaver ind. Og grunden til, at jeg skal tjene de her penge, det er, fordi jeg skal med mit Asien Australien hold, så skal vi ud til Sydøstasien og Australien i 7 uger, hvor vi så skal ud og hjælpe en hel masse kirker og hjælpe nogle børnehjem og nogle karanstamme, for eksempel i Thailand. Og så skal vi så bare hjælpe en hel masse mennesker i 7 uger, og det bliver mega fedt. Ganske lille indtryk her, men man bliver begejstret. Vi går lige om lidt ind i vores julemåned, og så er vi på den anden side af nytår, og så er vi ude at rejse. Og når vi kommer hjem fra rejsen, så plejer det også at være traditionen for, at vi besøger flere af menighederne rundt omkring i landet. Hvis det er således, at du i din menighed kunne tænke dig at få besøg fra Alterna, så skal du lige lade mig det vide. Altså meget gerne send en besked til mig på e-mail. Min e-mailadresse er rene@alterna.nu. Altså rene@alterna.nu, eller ring til mig på det telefonnummer, som står på skærmen 40 51 64 68. Så er vi helt vilde for at komme ud og besøge dig i din kirke. Endnu en gang tak for forbøn, tak for opbakning, tak fordi at jeres kirke er der for os.